en af mine yndlingsblomster. Men de er faktisk også giftige for både hunde og katte. Det giftige i planterne er koncentreret i løgne. Og det vil sige, at de afskårne planter her, de er ikke helt lige så farlige, som hvis løgne er med. Men der er altså giftstof i hele planten. Og det er både i blomsten og i bladene og i stænglen. Og det kan altså godt give nogle kedelige symptomer, hvis hundene eller kattene de finder på at spise dem her. Det har den primære effekt i tarmsystemet, og det vil sige, at det giver noget uro der. Og det er altså opkast og diarré primært. Det kan også give noget ekstra savleri. For det meste, for de afskårne planter her i hvert fald, eller afskårne blomster, så er det forholdsvis milde symptomer. Og det vil sige, at det svarer til sådan en lidt mindre alvorlig omgangssyge. Og det kan man for det meste få styr på, sådan uden de helt store bekymringer. Men det kan din dyrlæge hjælpe dig med. Hvis din hund eller kat finder på at grave løgne op og æde dem, eller vælter en plante, du har stående indenfor, og går løs på den, så kan det give noget mere kraftige symptomer. Og i nogle tilfælde, så vil vi gerne have dyrene indlagt og give dem en masse væske, kunstig væske som drop, for at få skyllet mest muligt af det her affaldsstof ud igen. Og sørge for også, at væskebalancen er i orden. Når de kaster op og har tynd mave, så kan de miste meget væske den vej, og det skal vi have fået styr på. Og så gør vi også lidt ud af at prøve at få skyllet affaldsstofferne op eller ud. Og hvis de har spist meget af det, og vi kan nå at få dem ind på dyreklinikken, så prøver vi netop at få så meget af det op som muligt ved at give noget brækmiddel. Og hvis de har kvalme, så giver vi jo så noget kvalmestillende bagefter. Men altså, pas på, når du har tulipaner stående, men pas endnu mere på, hvis du har løgne med.